Nej, ikke lige nu, tror jeg. Jeg tror hellere, du må vente lidt. Hallo. Jeg var oppe på fuldstyrke, Karl Erik. God formiddag alle sammen. Klokken den er 11, og tiden er kommet til, at vi skal indvie den grønne plet i Knudstrup. Det er sådan, at der er nogle forskellige, der vil holde nogle taler, og vi skal slutte af, inden vi klipper snoren der og synge en sang. Jeg skal lige sige, at talerækken den er som følger. Winnie Olsen starter som borgerforeningens formand. Derefter kommer Sara Thomsens fra arbejdsudvalget af den grønne plet. Og så kommer Tony Petersen på. Han er kommet, kan jeg se, han står bagerst derovre. Som bestyrelsesmedlem fra LAG Silkeborg. Og så kommer borgmester Sten Vindum fra Silkeborg Kommune. Og derefter overgives ordet igen til Winnie for faktiske informationer og sang. Så velkommen alle sammen, og værsgo til Winnie. Velkommen alle sammen. Det er simpelthen så dejligt at se, der er så mange, der er mødt op og vil hjælpe os med at indvie den grønne plet. Jeg har kørt en tur igennem byen. Det er dejligt at se, at der er mange, der har hejst flag, som vi har opfordret til. Det har været en proces, der har været undervejs i rigtig mange år. Men nu er vi heldigvis nået målet. Jeg har en tak til arbejdsudvalget, som jeg ved har gjort et kæmpe stykke arbejde for, at vi står her i dag. Og til alle de lokale frivillige, som har været flittige til at møde op dernede og hjælpe, når der har været brug for det. Min stemme er ikke lige så god i dag, så jeg har ikke så meget at sige. Det overlader jeg til arbejdsudvalget Sara Thomsen. Jamen, jeg er jo blevet bedt om, på vegne af arbejdsudvalget, om at lige at sige et par ord om, hvordan vi er nået hertil. Da jeg for 15 år siden kom tilbage til Knudstrup og stiftede familie og havde børn her, det har jeg stadigvæk, der manglede vi et uformelt sted, hvor både børn og unge og gamle og alle indimellem, de kunne mødes.
Heldigvis var det ikke kun mig, der havde brug for sådan et uformelt sted. Der var der mange, der havde. Men sådan noget kommer jo ikke af sig selv. I efteråret 2010, der havde borgerforeningen første gang kontakt til kommunen angående brug af det her jordstykke til formålet. I januar 2012, der blev arbejdsgruppen nedsat, og den bestod af Jens Christian, som er her et sted, og Steven og Søs og mig. Vi fik hjælp fra Lars Silkeborg om, hvordan vi skulle gøre, hvordan vi skulle forholde os. Og projektet blev en del af Blikkeregnens Lokalrådets udviklingspunkter. Vi startede med at indhente en hel masse tilbud for at finde ud af, hvad det måtte kostede at lave sådan et sted her. Vi bestemte, at det skulle være Shelterbyg fra Grumose og Lege Med fra Jelling, som skulle levere det, I ser. I september 12, der kom der et tilsagn fra Lars Silkeborg om, at de gerne ville støtte vores projekt med halvdelen af budgettet. Og det var lidt over 263.000 kroner. Så kunne vi gå i gang med at søge fonde og puljer og tipsmidler, og hvad har vi? Vi fik en del afslag, men heldigvis var der også nogen, som syntes, at vores projekt var så godt, at det var værd at støtte. Lokale Anlægsfonden støttede. Vi fik tips og lottomidler til friluftslivet fra Friluftsrådet, og Silkeborg Kommune synes også, at projektet var værd at støtte. I januar 2013, der indstillede Lars Silkeborg projektet til Ministeriet for Fødevare, Landbrug og Fiskeri under Naturerhvervsstyrelsen. Og den 9. september sidste år, der kom det endelige tilsagn herfra. Det betød, at nu kunne vi endelig gå i gang med den synlige del af projektet. Fordi der er jo ingen, der ser alt det arbejde, der ligger de sene aftentimer ved Søs og Kajs spisebord. Den 10. november sidste år, der tog vi første spadestik, og den 6. december var der rejsegilde. I løbet af marts 2014, der er den grønne plet blevet gjort færdig. Og det vil jo sige, at vi mangler stadig lige at græsset det spirer, så den faktisk bliver grøn. Men det kommer. Og så i dag, den 12. april 2014, der er vi klar til at indvie den grønne plet i Knudstrup. Alt det her, det vil aldrig nogensinde have været sket uden hjælp fra Lars Silkeborg, fra Friluftsrådet, fra Lokale Anlægsfonden og fra Silkeborg Kommune. Martin Andreasen, han har hjulpet med tegninger og ansøgninger til kommunen. Og så er der en masse lokale sponsorer, og ikke mindst en hel masse frivillige, som har bakket op omkring projektet. Jeg synes, det er helt fantastisk at se, hvordan et projekt som det her er med til at øge livsglæden og give bedre sammenhold i Knudstrup og opland. Og jeg glæder mig helt vildt til at være sammen med jer alle sammen om at bruge det her sted, om at vedligeholde det, og om at være sammen om at få den grønne plet i Knudstrup. Tak. Tony Petersen, der kommer. Ja, kære Knudstrup-borgere. Det er altid sådan, at her i Knudstrup, der kan man mødes. Det har man gjort fra gammel tid af. Man har haft en kro, man altid kunne mødes og samles. Så det kan vi se her i dag. Der er jo masser af Knudstrup-borgere, der møder op. Og man kan sige, at i gammel tid havde man jo også noget busserne, der mødtes her. Og der har altid været sådan en vis tilknytning. Jeg synes, det er helt naturligt, at I får sådan en grøn plet her, hvor man kan mødes. Og det er man med til at bakke op om, at man kan se, at alle mennesker er jo næsten mødt af hus i dag. Og det kan blive et rigtig godt samlingspunkt for jer fremadrettet. Og vi fra LRG Silkeborg har været med til at behandle ansøgningen og været positivt indstillet. Vi ved, at der er rigtig mange gode kræfter bagved her, som har støttet op omkring det, lige fra de første streger til arbejdet, der er udført. Så det er jo en glæde i dag at kan se, at I har fået det gennemført og fuldført. Græsset mangler lige lidt endnu selvfølgelig, men det kommer jo. Sådan er det. Foråret er på vej. Så fra LRG's bestyrelse ønsker vi jer rigtig hjertelig tillykke med det nye grønne plet her. Og håber, at det må blive et godt samlingssted for jer fremover. Så tillykke med det fra LRG Silkeborg.
Ja, jeg vil gerne starte med at overbringe jer en hilsen fra Silkeborg Byråd. Sige tillykke med jeres nye, fantastiske, flotte plet her. Så vil jeg sige en stor tak til Borgerforeningen og andre gode frivillige kræfter i Knudstrup og også omegn, som har taget initiativ til det her stykke arbejde. Jeg synes, det er rigtig dejligt, når et lokalområde selv tager et initiativ, selv er med til at sige, at vi vil have, at der skal ske noget i vores område. Når det så sker, så synes jeg også, det er rigtig dejligt, at mange andre så også bakker op. Det her, det er jo det, jeg kalder for et partnerskabsprojekt. Mange forskellige, LRG, Friluftsrådet osv. kommer og siger, at det synes vi er en god idé. Jamen, så har vi som Silkeborg Kommune også en forpligtelse til at bakke op om det. Så vil jeg sige, husk nu på alle de frivillige, der har arbejdet for det her. Nu sagde jeg tak til dem. Husk nu at sige tak til dem en gang imellem. Giv dem en klap på skulderen, fordi sådan noget her, det er jo ikke en selvfølge. Så bak rigtig godt op om de frivillige ildsjæle, I har, som er med til at få sådan noget som det her etableret. Så vil jeg sige, når man sådan står her og kigger over på diverse shelters og bygninger, jamen så er jeg faktisk også rigtig glad for, at man har valgt en lokal leverandør til det. Jeg synes, det ser rigtig flot og godt ud. Jeg vil håbe, at rigtig mange børn og lokalområdet her og voksne vil få nogle rigtig gode timer her. Jeg synes også, det ligger fuldstændig fantastisk i forhold til Hærvejen og i forhold til en turismesatsning af den vej. Så jeg tror egentlig også og håber på, at rigtig mange turister vil sådan dreje ind forbi her og få nogle gode timer her. Det synes jeg, det ligger helt fantastisk i forhold til. Så jeg vil egentlig bare sige held og lykke med det, og pas nu rigtig godt på det. Og endnu en gang fra Silkeborg Byråds side, tillykke med det. Så prøver vi lige lidt igen. Nu er vi ved at nå til det punkt, hvor vi skal have klippet den grønne snor. Men inden vi når til det, så har Søs og Bente Andersen skrevet en sang, som jeg godt kunne tænke mig, at vi skulle synge sammen i fællesskab. Til at synge for har vi Rasmus Olesen og Bent Døssing. Så hvis de to vil komme herop. Når vi har sunget sangen og klippet snoren, vil jeg gerne, hvis vi sammen kan udråbe et trefoldigt leve for den grønne plet. Derefter er den grønne plet værd for lidt fortæring, lidt godt til ganen. Der er noget pølser og lidt derovre, og der bliver lavet bålsuppe hernede. Når folk har fået lidt godt og synes, at nu er vi ved at være lidt mætte, så har vi fået Kirsten Lehmann til at komme og vise, hvordan vi kan bruge vores aktiviteter hernede på en god og fornuftig måde. Så men nu vil jeg lade Bent og Rasmus komme herop og synge for til vores egen sang. Men velkommen alle sammen. Hallo? Guten Tag. Vi kan synge den her sang, den kører på den der velkommen i den grønne lund, for det er ligesom den grønne plet. Velkommen til den grønne plet, hvor Dannebro det fejrer. Dagen har alle ventet på, vi glade nu den fejrer. Vores skønne lille by har fået et sted, hvor der kan hygges. Må unge som gamle mødes her, og sammen holde hygge. Om du er gammel eller ung, så kan du pletten nyde. Hvis vandringsturen bliver lidt tung, kan der på shelter fydes. Men er du måske mere træt og mere til det sjove, så hængekøjen hænger der, i den kan du da sove. En sommerdag med solskinvejr, og du var ned i det grønne, med kaffe, brød og kolde drink. De ture kan blive skønne, af
er jo også grill, der stiller dejlige sande pølser. Ja, bare tanken giver en rigtig dejlig følelse. De små kan bruge denne blæs med gyngesand og bålet. Og hvis den så behandles ret, så har vi nået målet. Vi håber på, at mange vil om pligten sig forsamle. Velkommen børn og unge sammen, de voksne og de gamle. Sonny Pedersen. Ja, men vi skal alle have det. Nej, vi leger du det, var ikke også? Nu leger vi. Kigger I alle sammen på mig? Ja. Er der nogen, der kigger over, eller noget? Nej, vi skal godt lide på dig. Den, der står med, Vi har alle de her. Altså, vi kan se alle den gruppe her. jeg kunne sige alle sammen. Navne bag. Så har billede, når det kan klippe. Hvad kan du se, når de klipper? Er det dig, der klipper? Ja. Du ser sådan ring lige, kan du? Nej, jeg kan ryge. Skal jeg ikke sige noget? Kom så. Sig noget. Erklær legepladsen for åben. Så erklærer jeg her med den grønne plet for åben. Den grønne plet, vi skal leve. Og så er det lange. Værsgo, kom ind. Se alle ballonerne. Ej, det bliver lige et. Det var godt nok lidt. Kom og se. Hjælp.